Hej venner. I dag er jeg til Nordic Card Show i Roskilde. Nordic Card Show X Pokécon. Og jeg har ikke boet i dag. Jeg har spurgt Pokémons dernede, om jeg måtte hjælpe med deres grading, pre-grading, og det måtte jeg gerne. Så der hygger jeg dernede. Men nu har jeg en lille pause, så jeg tænkte, I kan komme med og se, hvad jeg er på udkig efter i dag. Jeg har printet sådan en lille nice liste ud, og det er de kort, jeg mangler. Fordi jeg er i gang med at lave sådan en lille challenge, hvor jeg tager og prøver at skaffe alle art rares og secret art rares fra Scarlet Violet og op. Så kom med, lad os prøve at se, om vi kan finde nogle ting og få krydset nogle af dem af. Det synes jeg vil kunne være nice. Så lad os lige starte fra en ende af en gang. Se, hvad vi kan finde. Lad være, ja. Prøv bare lige at se et... Det var også det, jeg vidste. Altså, hvis jeg bare kan finde en eller to, så er det en succes, synes jeg. Hvis jeg bare kan finde et eller andet, som jeg lige kan krydse af, det kunne være fedt. Er der nogen her måske? Ja, det er der jo faktisk. Vi mangler faktisk den der Magikarp der. Må jeg ikke prøve at kigge på den? Can I see this Magikarp? You got some whitening on it, so it's not tan. Okay, but that's okay. It's for binder. Yeah, I see. Maybe it's a little too much whitening. There you go. Thank you. Ja. Alright. Let's check it out. Der er måske noget her. Ja, det er den der fuld art, ikke? Jo, ja, nej, den har jeg ikke. Hey, godt at se det, godt at se det. Ved du, om du har nogen af dem her? Nej, nu vil jeg ikke skuffe dig. Du har også nogle huller i osten her, jo. Ja, du er sindssyg. Så Det går hurtigt. ja. Men det er jo bare positivt. Ja, jamen, det er jo dejligt. Jeg må sgu skuffe dig, mand. All good. Jeg leder videre. Ja. Hvad er det? Er det bare... Det er til min egen samling. Ja, det er bare nogen, jeg skal bruge, så Oh my god, du har binder det hele. god fornøjelse. Nu står vi ved Twigomate. Han er jo blevet nomineret til årets Pokémon-person. Så det er spændende at se, om han vinder den. Aloysa. Hvad er du nu i gang med? Nå, men jeg leder faktisk bare efter sådan nogen her. Jeg har lige en liste. Ja. Få kort. Ja. Jeg har Corridon kommer der. Okay, spændende. Og det er det. Hvorhenne? Jeg siger gerne 920. Nu skal jeg ud. Nej, den her. Okay, den vil jeg gerne købe. Det vil jeg gerne. Yes. Fedt. Desværre kommer det ikke på video fra min side. It's all good. Mobile pay, let's do it. Jeg er nemlig ude og filme collab nu, så... Nå, yes. Helt sikkert. Det var 150. Yes. Det var et stort bingo-board, skulle jeg til at sige. Ja. Ja, det er perfekt. Tusind tak. Tak for handlen. Tak. God dag. Der var en, vi kunne fik krydset af. Hvad var det for en? Det var Corridon. Det er nice. Jeg kigger på, om jeg mangler den der mousehole, måske. Jeg har mousehole. Alrighty. Lad os gå videre og kigge en gang. Altså, der er jo godt nok proppet med mennesker, det må man sige. Går det godt? Jeg er på udkig efter engelske art rares i dag, så engelske art rares. Så det er nok ikke lige her, jeg tænker. Okay, jeg kan lige kigge. Let's check it out. Morten her, han har rigtig mange fede japanske kort.
Jeg plejer altid lige at købe et eller andet fra ham. Nu er jeg jo bare lige på udkig efter det engelske, så det kan godt være, at jeg hopper over Morten i dag, men... umiddelbart så... Ja, hjælper lige lidt med noget pre-grading derovre, det er rigtig hyggeligt. Ja. Jeg er glad for, at jeg ikke skal have lidt ord. Nå, jeg vil smutte videre. Held og lykke, vi ses. Alrighty. Let's check it out. Jeg tror, når jeg har fundet en til, så er jeg tilfreds. Så kan jeg gå tilbage til pre. Ja, præcis. Så det er i hvert fald målet. Vi skal lige finde en mere. Der er nogle raw kort der. Der er jo faktisk en Venusaur og en Ivysaur lige der, så det kan være, når han har tid engang, så... Lad os gå videre. Jeg kommer tilbage. Der er mange, der har slaps i dag, synes jeg. Men det er jo raw card, vi leder efter i dag. Lad os se, hvad Alexander har derovre fra Hanada Cards. Der er lidt proppet, men umiddelbart tror jeg ikke lige, han har nogen, som jeg mangler. Men det kunne jo være. Men er det japanske? Hjørnekorsen. Nej, det ser ikke sådan ud. Lad os gå videre. Nu er vi ved Matraus. Spændende, spændende. De har altid mange ting. 275. Vi er lige over til deres moderne kort engang, hvor de lige ligger. De ligger faktisk måske endda på den anden side derovre. Jeg tror, vi går derover. Alrighty, let's check it out. Zapdos. Jeg har Zapdos. Okay. Halløj så. Godt at se dig, godt at se dig. Fint, fint. Udmærket. Jeg er på udkig efter kort. Desværre, det ser ikke sådan ud. Alrighty. Jeg tror, at vi... Jeg tror lige hurtigt, vi kigger der, og så går vi ned og køber den Venusaur eller Ivysaur dernede. Og så kalder vi den. Så kalder vi den. Det kunne jo være, at der lige var noget her også. Det ser ikke ud som om, vi rigtig har raw kort af moderne her. Nå. Lad os gå ned til den der Ivysaur der. Det gør vi. Så har vi i hvert fald 2, hvis den ikke er blevet solgt indtil videre. Og det er jeg tilfreds med. Det er min shopping spree for dette event, basically. Hvor var det var? Derovre sted. Nå, for så. Ja, nu. Ja, det er rigtigt, ja. Nu er der kø igen. Vi skal bare blæde. Så må vi bare stå i kø. Kan jeg købe din Ivysaur? Fedt. Har du MobilePay? Der, yes. Perfekt. Ja. 270. Perfekt. Tak for handlen. Tak for det. I lige måde. Så fik vi da en Ivysaur og en Koraidon. Det er luksus. Så dem kan vi krydse af listen, basically. Så er der lige 116 tilbage.